det der! Jo, du kan! Ja, hiver! Hiv nu! Du må bare komme og hjælpe lidt! Ja, hop i! Nu skal op og stå, op og stå. Først op og stå. De skal nok holde på det hele, Maja. Op og stå. Begge spring og samme afstand. Stille og roligt op. Ja, vær først helt op ad vandet. Sådan. Super godt, bare gør bare! Jo, gør så! Ja! Ja! Stop! Okay. Okay. Ja, mærk lige igen, Maja. Der er kun til knæene. Her, her. Hop af, hop af. Der er kun sand. Der er ingen tang. Nej, der er ingen tang. Nej, bare hop af. Ja, okay. Jeg kan ikke lide, men der er tang. Ja. Ja. Ja, jeg holder brættet. Og jeg hjælper også lidt med at fække det op. Wow, op i vandet! Ja, pas på din ryg, Maja. Gå lige ned i knæ, ja. Og så bare læn dig imod sejlet, indtil det kommer. Bare læn dig imod, ja. Wow. Ja, jo. Og hop i vandet. Hop i vandet. Andreas tur. Ja. Klamper bare stille og roligt på. Ja. Var den der. Sådan der. Det kan du allerede bruge til at holde balance med. Og så får jeg op her, midt på brættet. Ja. Super godt. Så læn dig bare imod, Andreas. Bare læn dig stille og roligt imod. Ja. Slip, Maja. Det er godt. Bare helt op med det. Jeps. Ja. Sådan. Maja, hold dig lidt væk, hvis det nu skulle falde lige pludselig. Det er ikke smart. Bare slip. Bare rode rundt i vandet. En fod på hver side. Yes. Så op med den. Op med foden. Sådan. Yes. Jeg skal nok hjælpe med at holde balance. Bare lige helt op med det. Wow! Det er nok den anden vej, vi skulle. Lidt længere ud, en lille smule. Nu må Maja gerne.